I 1935 var der 1700 mejerier i Danmark, nu er der 40 tilbage. Vi har besøgt Aabybro Mejeri, et af de få, som er tilbage. Vi skal hilse på mejeriejer Niels Henrik Lindhardt, og han elsker at lave is, og han elsker gamle biler. Faktisk købte han en kongelig bil af kronprins Frederik. Altså der har vi jo min far Anker og mig selv og min søn Niels Jørgen, og det er den dag, hvor far og mig har været her i 50 år, så der har vi tre generationer med rester. Mine forældre startede jo den her lille ostebutik tilbage først i 70'erne, men det har så udviklet sig til, at vi har mange andre spændende ting. Og herinde, der kan man jo se udvalg af forskellige lavkager, vi har, man kan tage med hjem og liter is. Og op under loftet, der hænger der jo sådan lidt priser, vi har vundet igennem tidens løb. Og så kan man jo kigge ind i mejeriet her og se, hvordan vi laver de forskellige ting. Vi har jo vores literis og fromager og lavkager, vores smør i ruller, som vi sælger til utrolig mange hoteller og restauranter. Men det er jo også praktisk at tage det med hjem og skære noget og have lidt i fryseren. Da vi er 10 års jubilæum på Ryeri, så tænkte jeg, at jeg vil igen et rekord på. Og så laver vi verdens største islagkage, stativet, det står her, og det er lavet rustfri stål. Og den brugte vi også her for nogle år siden til Danmarks Indsamling, hvor jeg sponsorerer en is til 1500 mand, og så de kunne samle nogle penge ind til dem, der ikke havde så godt. Og jeg kan godt lide at lave noget, der er specielt. Mejeriejer og bilsamler, er det ikke langt fra hinanden? Jamen, det hænger jo utrolig godt sammen, synes jeg. Jamen, altså prøv at se sådan nogle former, der er på sådan en bil her. Altså, jeg synes jo, det er utrolig kønt. Og det er jo banke ud i hånden, det hele. Det her, det er sådan Rolls Royce fra 1959. Det er den kønneste bil, der nogensinde er blevet produceret, efter min mening. En af bilerne i samlingen er den første Krone 1-bil. Den er købt af kronprins Frederik. Den bil, der holder her, det er den gamle Krone 1, en Daimler, som kongehuset købte i 1970, som jeg er så heldig at få fingeren i. Og det er en stor bil. Og der er masser af plads og masser af historie. Og det, der er så smart, altså hvis man ser, de royale har to Daimler mere, men der ser man jo gerne, at kronprinsen og kronprinsessen sætter sig på bagsædet, og så når børnene skal med, så tipper de den her op, og så kan deres børn sidde her, og så kører chaufføren dem derhen, hvor de skal. Og den er blevet brugt til officielle begivenheder, og så er jeg så heldig, at den så er havnet her ved mig. Hvad sagde kronprins Frederik til at aflevere den? Jamen, jeg ved ikke, hvad han sagde. Han går ikke voldsomt meget op i biler.